Velkommen til. I dag der vil vi lave en lille video om, hvordan man omkalibrerer vores segboards. Det jeg har her, det er en 6,5 ton Black Carbon. Omkalibreringen den gør sig gældende for alle de segboards, vi har. Så det du starter med at gøre, det er, at du sikrer dig, at de to flader her, de peger lige over for hinanden. Hvis de er skæve, så kommer du til at få en forkert omkalibrering. Så dem sætter vi op mod hinanden. Så går vi herhen. Og så holder vi trykknappen inde, indtil den kontinuerligt begynder at bip. Og når den begynder at bip, så slipper du bare kontakten. The Bluetooth device is ready to pair. Sådan der. Så venter man omkring 30 sekunder. Så lad os bare sige, at der er gået 30 sekunder nu. Så trykker du på knappen igen. Sådan der. Og så er boardet omkalibreret. Det var faktisk det tager ikke så lang tid. Og rigtig ofte, så kan det afhjælpe mange af de problemer. Hvor vores, hvis man er ude for, at de her plader her, de, lad os sige, den ene side ikke virker, fordi den lyser rød herovre. Så prøv at lave en omkalibrering først, og så se om det ikke har afhjulpet problemet. Det var det.